Det er jo den første start på livet, og det er de første erfaringer, man får. Så selvfølgelig får barnet masser af følelsesmæssig kontakt og kærlighed derhjemme. Men et lille vuggestuebarn kan ikke gå en hel dag uden at få noget lignende i vuggestuen. Så vi snakker om god omsorg for det første. Og god omsorg handler selvfølgelig om, at børnene får mad og bliver skiftet og får sovet, altså den fysiske omsorg. Men det handler faktisk også om den følelsesmæssige omsorg. Det handler også om, at personalet er i ansigtshøjde med børnene, altså har øjenkontakt, ansigt til ansigt kontakt med børnene, og at man i fællesskab udforsker omverdenen.